I mere end 20 år var vi blevet bestormet af Bilka, som gerne ville have et varehus i Kolding. Og i 1991 var vi i en budgetsituation, som desværre minder om den, vi har i dag, hvor vi skulle bruge nogle penge for at få budgettet til at gå op. Og vi fik så øje på, at der var en mulighed for at sælge grunden. Vi havde plangrundlaget på plads, og vi henvendte os til Bilka, som så senere jo henvendte sig til andre. Og det blev starten på Storcentret. Før Storcentret åbnede, havde vi et underskud af egen handel i byen, som var af betragtelig størrelse. Storcentret var med til at selvfølgelig tage handel fra bykernen, men det samlede billede at rette op, således at vi i dag har et overskud. Altså, man kan sige, at vi importerer kunder i stedet for, at vi sendte kunder ud af byen, nemlig os selv. Kolding Storcenter er i dag en meget markant medspiller af det handelsliv, vi har i Kolding. Vi opfatter Kolding som den store markedsplads. Vi opfatter Kolding Storcenter og City som Vestdanmarks største markedsplads. Og det er også den position, vi skal fastholde i fremtiden. Den 22. september, åbningsdagen 1993, var en lang festdag med rigtig mange mennesker i det her nye store center i Kolding. Det var en stor begivenhed i mange kilometers omkreds og i de nærliggende byer. Kolding Storcenter blev modtaget med blandede følelser. For mange kunder var det jo noget fuldstændig nyt, at man byggede et stort hus ude på en bar mark og fyldte det med varer, og så kunne man komme der og købe sine varer. Men det har jo heldigvis vist sig, at vores kunder har modtaget det positivt gennem årene, så de har været meget trofaste og er blevet ved med at fortsætte med at komme i Kolding Storcenter. For at fejre vores 15-års jubilæum i Kolding Storcenter har vi masser af spændende oplevelser og rigtig gode tilbud i butikkerne. Allerede fra mandag den 22. kan du deltage i vores sms-konkurrence dagligt. Der er flotte præmier, som bliver udtrukket. Søndag den 5. oktober offentliggøres vinderne af hovedpræmierne. Det er på Store Torv kl. 16. I løbet af ugen har du mulighed for at vinde hele 2 gange 200.000 ved at bryde koden til vores guldboks. Fredag den 26. september har vi Golden Night. Det er en aften, hvor der er åbent helt til kl. 24. Det er en aften, som er inspireret af James Bond, og en aften helt ud over det sædvanlige. Vi har Casino Munkebjerg, som stiller op ved deres spillebord. Vi har en konkurrence, hvor du skal dyste om paratviden om James Bond. Og vi har selvfølgelig flotte bondpiger, som står ved champagnebaren. Derudover er der masser af friske tilbud i alle butikkerne. Dennis Knudsen og Jim Lyngby kommer i løbet af aftenen og laver en Golden Makeover på flere af vores kunder. Der sker en masse, og du kan læse om det hele på koldingstorcenter.dk. Der bliver masser af gyldne oplevelser, så kom og vær med til at fejre vores 15-års jubilæum i Kolding Storcenter.